En weekendtur i familiens skød. En datter med en hemmelighed. Mor, far, ja, skat. Jeg er blevet forlovet. Nå, hvor dejligt. Og hvad er det så for en filajs? Den er i en hummer. En hummer? Fra skaberne af Amors Arbor og Blåmuslingernes Brudevals kommer nu det gribende drama om den umulige kærlighed mellem kvinde og skaldyr. Men hvad så med børnebørnene? En forlovelse, der aldrig kunne accepteres. Men du skal vide, at han aldrig nogensinde bliver inviteret med til vores juleaften. Men far, ønsker du ikke, at jeg skal være lykkelig? Jeg nægter simpelthen at fylde badebassinet op for sådan... Jeg har sådan en aflang krabbe der. Føj. Far? Far? Hvor skal du hen med den gryde med spilkogende vand? Jeg kører lige en tur. Med din forlovede. Nej! I kærlighedens klør. I biograferne snakker.